Nå, hvis så er YouTube, eller drenger, piger, whatever, vi skal læse et. Vi kommer til Per Emil Højbjerg, det er længe soon. Men det er simpelthen på grund af, at vi ikke har haft tid til at lave YouTube. Nå, men nu kan I høre med. Og vi har kan, fanden er det med her? Cashewnødder. Cashewnødder. Ja, og jeg det elsker er, cashewnødder. Ja, han elsker cashewnødder. Og det er det Højbjerg. Og så skal vi simpelthen bare læse etteren op og se med. Højbjerg var kun 16 år gammel, da han skiftede til udlandet første gang. Hvilken dansk klub spillede han inden for da? Brøndby. A. Sønderjyske, B. Esbjerg eller C. Brøndby. Brøndby. Og I kan bare tænke, jeg tror mig og Julius er meget enige i den her, det tror vi er Brøndby. Bare tænk videre. Så siger vi stop nu, og så ser vi, hvad der er. Brøndby. Og det er Brøndby C. Og så vi har den første korrekt, begge to, så nu står den 1-1. Eller vi tæller ikke point, men vi fik i hvert fald begge to point, eller ikke point. Vi svarer to rigtigt, okay. Ja. Og så toren, den lyder således. Hvilken storklub skiftede Pierre Emil til, da han rejste til udlandet? A. Real Madrid, B. Bayern München, C. PSG. Bayern. Fuck, du er klog, Bayern. Og I tænker bare, det glemte jeg lige. Jeg håber, I har tænkt. Og det er Bayern. Nu FC Bayern. Okay. Hvem havde Højbjerg som træner i tysk fodbold? A. Pep Guardiola. Pep Guardiola. Jürgen Klopp. Jürgen Klopp. Og Jose Mourinho. Ikke? Pep Guardiola har han ikke. Du kan lige se således. Eller også er det klop. Det er tre her. A, Pep. Jeg ved godt, det er omvendt, men det kan jeg lige leve med. Nej, ja. Folk siger, han der musik. Det er tre træner, og jeg håber, I ved, hvad der hedder ham der? Jose Mourinho. Ja. Okay, hvem var det? Tror, det I kan tænke. Jeg tror, det er Jose Mourinho. Jeg tror, det er A. Var han træner for Bayern? Ja, jeg tror, jeg går med en A. Og hvad går du med? Pep, vil jeg se. Nå, det var Pep Guardiola. Det var A. Så, Pep, ja. Pep Guardiola. Pernille Højbjergs mor er ikke fra Danmark. Hvor er hun fra? Frankrig, Tyskland eller Kroatien? Det er Frankrig. Go. Frankrig? Ja. Okay. Hvad siger du? Frankrig. Frankrig. Så det var sgu rigtigt. 5. Hvilken engelsk klub spillede Pierre Emil Højbjerg for, før han blev Tottenham-spiller? Det ved jeg godt. Vel det. A. Nej, vi lader lige dem tænke først. Ja, det kan man så tænke. Jule, du kan få lov til at sige, at det er klubber, for jeg kan ikke helt engelsk. Men I kan tænke, hvad spillede han? Norwich, Brentford eller Southampton. Ja, så hvilken klub spillede Pierre Emil Højbjerg for, da han... Inden han kom til Tottenham. Hvad for en klub spiller han inden da? Det kan I så lige få lov til at tænke, og så siger vi svarene. Så hvis I nu bliver i tvivl, så kan I svare at sige noget andet. Men det er også helt fint, hvis I ikke får det rigtigt. Vi siger... Southampton. Det er også det, jeg vil sige. Nå, der vil sige Brentford. Nå, men så er jeg sgu ret igen. Så det fuck mig ikke, ikke? Jeg skal ikke bænde. Det er ikke en vild. Jo, det er. Vi skal spille ud! Rent skulder. Det er rent skulder. Jeg ved godt, jeg måske har lidt body. Lidt body. I det. Bro. You skab it. Ikke så mange.
Jeg står ud af. Hører vi bogen? Nå. 6. 6. Jeg mener, vi kom til... Altså, det lyder således. Allerede i sin første sæson, som Tottenham spiller, blev Per Emil Højbjerg fast mand på holdet. Og mange af de 38 kampe i Premier League spillede han med i 2020-2021 sæson. A 32, B 35, C 38. 35. Det bliver jeg sige 35. Fordi han var skadet. Det var 30. Det er 38. Er vi enige? Men så han ikke skadet eller fik rødt kort? Ja. Det var det samme. Det, hvor mange? Hvor mange kampe spiller I? Spiller vi før, eller hvad siger du? For umuligt, han ikke har fået rødt kort på et helt sæson. Jeg kan ikke finde noget at sige med. Nå. Kommer så 7. Højbjerg spillede sin 25 landskamp, da Danmark spillede 3-3 på udebane mod Schweiz i 2019. Danmark var bagud 3-0, men hvor hurtigt levede disse tre mål A på 3 minutter, B 6 minutter eller på 9 minutter. Det vil være umuligt, at de skulle op 3 mål i 3 mål. Så jeg synes 6 mål. Jeg siger 9. Ja, 9. Okay, jeg siger 9. Okay, godt. Det vil sige 38. B på 6, da. Det var vi. Det er nemlig begge 2-3. Nej. Det var det, vi ikke sagde. Wow! Ja. Men vi besluttede os for, at det... Videoerne skal være lidt korte, fordi jeg kan se, at I synes, at de der videoer de er lidt kødlige, når de var en halv time, og det kan jeg også super selv forstå. Så nu vil vi så prøve at gøre noget andet for at få subscribe. Vi overgrænger selv se dem. Ja, præcis. Så vi gør så meget på 10 minutter, så I kan se med, så I kan give et like, så I kan give subscribe. Lige meget, hvor dårligt den her video er, som I kan synes. Bare give subscribe, bare for at gøre mig juleskade. Og der er en til god grund til, at I subscriber. Fordi jeg skal nemlig have en bøjle i morgen, eller jeg skal have piercinger op igen. Og det vil jeg virkelig gerne have subscribe for. Så YouTube, like og subscribe virkelig. Vi laver lige sådan en. Vi skal ikke, vi beder om subscribe. Det kan være vores gave. Det kan være Julius gave, for han har været til lægen. Tandlægen. Nå, altså virkelig. Okay. Så det håber vi virkelig meget. Vi kommer til nummer 8. Hvor mange mål scorer Per Emil under EM i 2021? A 0, B 2, C 4, A 0. Ja. Det er værd, men jeg tror det ikke. Kan man tænke. I tænker også bare? A 0. Mindre straffespark. 0 eller 2. I ikke lyder det her igen. Hvor mange mål scorede Per Emil Højbjerg under EM i 2021? A 0, B 2 eller C 4? Og vi siger begge to 0. Ja. En mål for Per Emil Højbjerg. Måske 2. Okay, hvad er dit endelige svar? 0. Det er altså 0. A 0. Så har vi 15. Du er sådan en træ med til at kun score. Så mange af os 2 tilbage, og så slutter vi den her video. Ja. Vi kommer til 9. Det er godt meget krydsigt. I går der skrøjede jeg et pisse godt mod min venstre, så jeg lige bandet, men det var... Det er fordi vi begge to højre ben, og vi vil gerne blive bedre med vores venstre, men det er sådan lidt ligegyldigt. Men ja, jeg var i hvert fald også blevet bedre, men venstre har jo skrøjet også et fint mål i weekenden. På 15 meter, bare fløjten op. Vi er på krydset. Ja, det er lavet hans mål med venstre. Jamen, mega fedt, Julius, du har lært noget nyt. I folkeskolen fik Per Emil Højbjerg forbud mod at spille fodbold i frikvartererne. Det var godt, hvorfor? En overgang. Hvorfor? A, fordi han spillede for hårdt. B, fordi han fik fordi han skældte de andre ud. Fordi han jublede for vildt. Fordi han skældte de andre ud. Fordi han spillede for hårdt.
Det er rigtigt, så fordi... Ja, det er fordi, jeg tror, det er der. Det er jo begge dele, okay? Hvad tror du? Begge dele? Nej, bro. Jeg tror... Han jeg... spiller for voldsomt, okay? Lad os bare sige sådan. Han spiller for hårdt, det tror jeg også. Kan man ikke voldsødt på ham, men jeg ønsker, jeg havde ret. Så er det den sidste nu. Hvad blev Højbjerg udvalgt til efter EM i 2021, hvor Danmark nåede semifinalen? A. Turneringens hold. B. EM-holdet. Euro. Ja, EU-holdet. Euro. Eller verdensholdet. Altså, på Danmarks spiller. Jeg tror, at Euro, altså EM's hold. Og lad os se det. Det er det sidste. Så hvem har ret? Ingen af os. Du sagde Euro, og jeg sagde... Verdens. Nej. Jeg sagde holdets. Nej. Nå, men det var det. Og bolden ser således ud, hvis I synes, den ser spændende ud. Den hedder Den Store Quiz om Landsholdet. Ja, så den kan anbefales mig, Julius, jeg synes, den er virkelig god. Og så vil vi ellers bare sige farvel, og husk at like og subscribe. Virkelig. Pas på.